siger hun godt på sin Men man kan heller ikke klatre i gummistøvler. Ja, det er tit mor. Vil jeg være klar? Nej, hvad gør? Meget bedre end det var fra Hammersaren. Flot, Isabella. 53. Okay. Så længe gang i. Her er den. Når man er oppe på 10. Ej, du er så høj. Hvor er allerede, hun har slået mig. Ej, kom nu. Hvad mig og Kalle i dag? Der skal jeg ikke sige noget. Nej, hvor er det? Ej, den er meget sej. Den står ikke rigtigt. Den står ikke rigtigt. Den står skære, den der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Min datter er meget sej. Så du ved godt, man får. Jeg var sin datter for en af dem der. Så jeg synes på min mamma, at du får en datter. Hvad? Ja, det er hans datter. Jeg får på en af dem der. Så er jeg kroner for en for en mælkekat. Flot, Isabella. De der slags. Okay, snart har hun gjort vin på kort, hvor man 12 kroner for en. Så jeg tænker på alle dem der sammen. Man lige har fået lavet en her. Du rømmer køen! Børn for din sted. Du skal spille og rømme køen. Det der, nu. Du er faktisk jo, jeg kan ikke. Du holder op, så jeg kan hænge med på kameraet. Hun har slået ihjel. På den anden højde, så. Men det er på kameraet. Ej, kom en stor ting. Det er så dårligt. Flot, Isabella. Var det den havde før? Så har vi nogle bødler, jeg filmer. Flot! Ja, hvad er den for børnene? Okay. Den står ikke rigtigt. Den står ikke rigtigt. Ja. Kan du bare tage nogle stykker? Nej, hun er ved at falde ned nu. Skal vi tage nu? Er det det? Ja. 16 kasser for Isabella, det er fandme flot. Flot, Isabella, 16! Er det flot? Jeg er glad, hun er bare så varme. 17. Han var flot, det der. Meget hurtigere end de andre. Hvad var dygtig, mand. Det var flot!